Den debat, som jeg deltog i, den varede i en time. Og jeg kunne godt mærke efter en cirka 40 minutter, at der begynder min hjerne at brænde lidt sammen. Bliver lidt mere usammenhængende og har svært ved egentlig at huske de spørgsmål, der bliver stillet. Og jeg kan også mærke, at jeg er helt vildt træt i mit hoved lige nu. Men så når det er sådan, at man er færdig efter sådan en time der, så er det bare helt vildt fedt, når det er, at der rent faktisk kommer en masse fagfolk op bagefter og kommer med en hel masse anerkendelse af det, jeg fortalte om. Der var både en psykiater og en psykiatrisk sygeplejerske.